Ni andre for Ninja Turtles. Leonardo? Nej, Michelangelo. Der er lige lidt praktisk indbrud. Vi har toilet heroppe, hvis der er nogen, der virkelig trænger. Og lige, der er også en første til lige at børste skoene af, inden vi går ind. Det vil være lækkert, så det ikke er en stor dyrtid. Der er et shelter dernede, der er ved at sidde og veje fisk ind. Og I kan komme med dem løbende. I kan vente, hvis I har godt fiskeri. Det må I også godt. Det er 8 fisk per mand i dag, som et dagskort hernede. Og så tror jeg ikke, der er mere, vi skal sige her. Bare med at komme ind i den anden ende nu. Så, nu skal vi se. Nu kan vi lige hurtigt lige se, hvor er det gode sted henad. Så lige får det lurt af her. Nej, det var den anden vej. Okay. Det var ikke taktisk her. Åh, ind for Michael, hvad sagde det, mand? Hvad var det ikke rige i sløg nu? Nej, hvor ser den ikke på der? Hold kæft, mand. Nej, hvor er de. Nej. Er du frisk? Selvfølgelig. Tror du på det? Ved du hvad, det er på hygge. Det er på hyggebasis i dag. Ja. Det er, man tager ikke til en konkurrence for hyggebasis. Jo. Du vil lige så godt prøve at give den lidt. Ja, lidt for den. Ja. Lidt for den. Så det der hår og løs fri der, så give den. Nej! Så, ja. Jo, så kan jeg da skræmme alle de andre væk. Jeg tror, du er den eneste pibehøj, der er med her. Nej, der er en. Men hvis jeg nu tager det fri, så kan det være, at man ikke får det så alene. Ja. Altså. Det kunne være. Ej, hvor det plasker i vand hernede. Der er fisk hele vejen rundt hernede i den anden her. Og der er stilhed i den anden ende af søen. Men den ende hernede, og den her side herover, der er faktisk kun en eller to, der ikke har fisk på. Altså alle fisk på. Er den god? Ja, den er fin fisk, det der, hva'? Ja, den er fint, det der. Altså bare, pas på, at du ikke mister den i hvert fald, den med ro, så. Den snød dig. Ja. Den gør alt, hvad den kan for. Øj, den er fin nu. Så. Går den ned ind under. Kom nu. Må vi hjælpe? Det må vi ikke, vel? Det er for satan, mand. Jeg vil godt give dig længere net snart. Det er ved at være. For helvede, sidste gang jeg købte en, der var bedre. Ja, den folder alt muligt lortenet, mand. Hva? Ja. Det var så rigtig kubier. Ej. Ej, du kan nå den endnu. Var der en, der kunne kaste stil over til dig? Det var altså pæn, det var den. Kæft, det var pæn. Jeg havde længere net næste gang. Mester der den? Ja, det er fucking net, så foldede det alt muligt jo. Ja. Hver gang han stak den ud, så foldede den bare. Tredje kast. Ej, er det tredje kast og to fisk? Ja. Og det er helt levende hernede. Hvad fanden er Charlie kommet herned nu?
hernede. Jeg tror Charlie han var en anden ende. Christian han har lige præcis stillet sig derfra hvor fisken ikke er. Christian, kan du ikke bare kaste ned i den her ende af sø? Ja, det gør det. Sæt med en, hvad de er. Det er ikke meget større, men det der er den største i hvert fald indtil nu. Der er også lidt dernede. Er der nogen, der har nogle pæne nogen dernede også? Det er der også, der. Det er der også, der. Jeg har en af de der fisknoddrenge der. Han har der en fin en liggende der. Hvorfor sagde det? Ruff, en basse. Den er også. Det er sgu den største. Det må være den største, den der, ikke? Vi har fundet vinderen. I kan godt tage hjem nu. Øj, for satan, hvor er det du slag? Ej, den ser også stor ud, mand. Hold kæft, den er nice, den der. Ej, hvad er det for en stang, du har der? Den er vildt, den krøller sammen. Nej. Ja, det bliver ikke nemt med det lille net, der skal lige, det skal lige gejle sammen. Ja, det der, det må være en glasfiberstang, det kan næsten ikke lade sig gøre det der, den krummer hele vejen rundt. Nøj, den er stor, hvor se den er. Det kunne være vinderfisk. Kan du få den i net? Ui, fuck. Nej. Det kan være i net. Hold da kæft, mand. En mere stor fisk. Jamen, så kommer bare den ene stor fisk efter den anden nu. Hold kæft, mand. Nej! Ny vinderfisk. Kæft, der kommer nogle gode nogen op nu. Der er så mange fisk, der kommer op på så kort tid. Og det her. Nej, har du ingen gokker med heller ikke? Kan vi ikke låne din gokke et sekund? Bare fordi det er for dyrevelfærd og alle de der... Var det igen med det første kast igen? Fuck, man. Nej! Holy crap. Det står godt her. Det er bare med at få den stang i vand i en fart igen, da. Fordi det er nu, de hiver dem ind. Jeg skal ikke få... Kæft, du ringer til det, Anders. Ja. Du rammer jord hver gang. Nej, ikke hver gang. Har det filteret? Kan du ikke bare skifte blinket så? Du har kun det ene blink der. Shit, man. Så fik vi også fisk på fingre i dag. Gjorde det? Ja. Ej, prøv lige at lægge mærke til, at jeg ikke fanget noget i den anden ende. Nej. Men. Ja. Ja, yeah, to gode, ikke? Og der er altså ikke mange, der har to så store her. Der er mange, der har én stor, men... Er de større over på den anden side? Ja, nej. Ja, lidt måske, ja. men de, så har de kun én af dem, ikke? Du har to store, så lige nu ser det godt ud for dig. Charlie, han fortsætter med de små herovre, kan jeg se. Men du kom der ned den rigtige ende i det mindste. Jeg var fandme helt nervøs, dengang du satte dig derhen først for. Ja. Jeg kunne godt se, da jeg gik herned og kiggede der. Ja, det var hernede, det skete. Man kunne bare... Det plejer at fandme også være hernede i den ende her, altså. Nu faldt det lidt til ro. Sådan er det altid til de konkurrencer der, det er, altså de kan virkelig
De kan virkelig rive noget fisk ind på kort tid med de der blink der. Ja, så dør det. Men det er ikke mange, der er fanget op i den ende der. Nej. Den halv en. Så er det død. Den første, der skal vejes. Halv metal kan vi også gøre med nu. Hvad så? Det er byt. Afkrudt han fisken lige inden den kom ind, eller hvad? Han satte lige i krog af nettet i vand, så gjorde han lige sådan her. Så var fisken væk, så kiggede han op på mig, så sagde han, jeg tror, jeg afkrudt den. Ja, det er det så. Den er fin, den der, hva'? Den har noget vægt bagved, så der. Sådan der. Det føles sådan, men det kan godt være, det er galt. Hvad nummer var det her? 28. 4 er den. Tror du nok? Nej, det er 28. Ja, det er derovre. Ja, det er nummer 28. Og hvad sagde vi? Nej, 4 er den. Det er spændende, når det alligevel ligger så tæt, ikke? Men det er svært at se på afstand, om man har den store. Nej, der er ikke kommet nogen ind på over 5 endnu. Jeg tror altså, den der, den har sørget. Skal den i den derovre? Ja, den derovre vil jeg knække på den. Nu knakker hele lorten. Yes. Nej, jo. Ja, ja. Hvad siger den? 5,3. Ah. Det var fandme da den store bøje, du får sat på der, mand. Det var da den store bøje, du får sat på her. Nej, Sønderland, der er nødt til at have den på, at de kan se den ligge på bunden. Ja, ja, ja. Det er simpelthen, fordi den ligger på bunden, jo. Nå, okay. Så de kan se den ligge, og der kaster de bare henover. Ja, ja, ja. Ja, det er rigtigt. Det er bare løs, jo. Den kører bare på ned, jo. Det er sådan en stor bøje på her, men det, så kan man da se det. Jamen, det er det jo. Ja. Nå, så du har gået på bunden nu? Ja. Det har jeg hørt. Er de lokale? Det er det, ja, vi skal være. Ja, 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 hey. Du har fisk. Ja. Ikke også? Og det er stille lige nu, så. Ja. Fik sgu da bank af fætter her forleden, fordi han gik på bunden hele tiden før mig, så det jeg kunne ikke nå at hente. Ikke en chance nu. Nej, det er bare effektivt, det bunden. Det er ja, det er det, ja. Ja. Det er i hvert fald en af de ting, man skal have med hver gang. Helt klart. Hvad så er din bundfisker? Bundfisker? Er du på dine gamle år begyndt at fiske bunden nu? Ja, passiv, meget passiv. Utrolig passiv. Jeg elsker passiv fiskeri. Det er det, der. Hvorfor kan jeg høre ironien i det, hva'? Det gør jeg passer ham ikke godt, det gør det. Nå, skal jeg nette den nu? Jeg har både kameramand og netter og alt muligt. Jeg tænkte også, det var det. Nej, for satan, siger jeg. Ja, han skal ikke risikere noget. Han har set i video, hvad man... Hvordan man ikke skal gøre. Klas. Ja, men... Det havde været sjovt, hvis det var en stor fest, du. Ja, men ved du hvad? Det er den første. Er mange. Er mange. Men derfor, de sidste to, der blev fanget, er faktisk passive fisker. Jamen, det er jo der, vi skal hen nu, når de er fanget så meget. Men den er bred, ikke også? Det er fint fisk. Egentlig ikke rigtigt. Men lad os sige ja. Vi kan lidt 2 kilo. Så vokser han lige kilo. Ja, den skal over 5 kilo lige nu. Det er, de har 2 over 5. Skulle ikke gang betale sig vej i den der. Arh, det jeg kan godt lide indstillingen, det der. Ja, det er ikke. Mikkel, er det dig, der har hjulpet med? Nej, det er ikke mig. Du har fisk på. Den der er god nok. Jeg er godt klar, at du ikke er vant til at fange fisk, men... Nej. Jeg er kun med, jo. Den er helt ude i den ende nu, jo. Nej. De der små gokkerfisk der igen. Der er flere skaller i den her sø her. Hey! Jungle! Flex, flex, flex. Er det flex eller er det ikke flex? Nå, nå. Han er kraftigt så klog, den mand. Den er bare så lille, den flex ikke er stang. Den er bare. Hvordan kan du gøre det der? Ja, hvordan kan du fange de små? Der er kun fisk over 2 kilo her jo. Hold kæft. Er det rigtigt? Jeg kan se, vi må være i familie sammen. På en eller anden måde, så må vi være i tæt familie sammen, fordi det der kan jeg også.
Det kan være en sø, hvor der kun er fisk over 4 kilo, så kan jeg fange en på 400 gram. Ej, hvorfor er den så lille? Prøv at sætte ham ind på en bundbane, men så er 400 hektar, ikke? Ja. Er der en lille hund, der har lavet en lille hundstol? Så træder han i den. Hold i kæft. Ja, den var ikke så stæ... Jeg tror, du skal arbejde vej, den der, for at være sikker, men jeg tror ikke, den er over 4 kilo. Nej. Jo, han der var sgu noget. Jeg fandt mig også frem lige med det hele, altså. Ja, det er klart, når han... Saboterer han dig. Skal vi dele den, eller hvad? Der er ikke nok til. Den var på min først, tror jeg. Ja, det kan jeg godt se. Den var på min først. Har vi øjet med den, så er du helt sikker på, at det... Klip linen. Bare klip linen, det er meget nemmere. Det er blevet ikke klippet noget som helst her. Så, min ven. Så. Nu kan du bare give en gas. Den må du godt få. Ja, det var en af de små igen. Må du have den, eller hvad, mester Johnny? Jeg får mærke en. Hvad? Jamen, vi har vejt den. 5-3. Vi sætter den lige ud igen. Hvor kæft, de spilleautomater, den sjælder derovre. Ja, det er godt nok gang i de små herhen foran udløb, hva'? Det er helt galt.